Mange mener, at Svendborg Erhvervsskole er ved at være en smule. Mange mener, at Svendborg Erhvervsskole er faldet en smule af på den. Det vil vi nu undersøge. Jeg sidder her med en elev fra Svendborg Erhvervsskole. Mads Lange. Lange. Hvad mener du om Svendborg Erhvervsskole? Lærerne hører aldrig efter. Man skal lære. Ja. Kan jeg lige få hjælp? Eller skal jeg få hjælp? Kantinen er møgdyr. Svarer den her? 318. Og vi ved aldrig, hvilke lektier vi er fra. Har I lavet jeres aflevering? Nej! Det har ellers stået på din hånd i en uge. Men der er også rigtig mange gode ting. Hvilke? What day is it? And in what month? This clock never seems so alive. I can't keep up, and I can't back down. I've been losing. Alt i alt, så er Svendborg Erhvervsskole en rigtig god skole at gå på. Tak for i aften.